Hej, mit navn er Kenneth Wulf Clausen. Jeg er produkttræningsspecialist for DEWALT i Norden. I denne test bruger vi vores DEWALT DCD805 18V XR slagbordmaskine med et 51 mm selvfeedbord i 45 mm spærretræ. Vi udfører testen i første gear med et 5 Ampere powerstack batteri og med et 5 Ampere traditionelt cylindrisk cellebatteri. Lad os se, hvad der sker. Som I kan se fra denne demonstration, er vi med et powerstack-batteri i stand til at kunne udføre mere arbejde generelt, og vi kan også arbejde hurtigere. Powerstack-batteriet er mere kraftfuldt, da det er i stand til at kunne opretholde en højere spænding under belastning. Det kan også levere mere strøm til værktøjet og mere kraft til at udføre opgaven. Hvis du har erfaring med at bore med store diameter, så ved du, at det punkt, hvor bordet bryder igennem materialet, er den hårdeste del af opgaven. Maskinen med powerstack-batteriet er mere kraftfuldt og holder sin hastighed bedre under hele opgaven. Og det betyder, at den fuldfører opgaven hurtigere og bruger mindre energi og belaster batteripakken mindre. Den anden ting, vi bemærker her, er også, at det cylindriske cellebatteri er markant varmere. Dette skyldes, at varmen opbygges hurtigere i det cylindriske cellebatteri. Poseceller har en lavere modstand, hvilket betyder, at de ikke opvarmes så hurtigt, og deres flade form gør også hurtigt mulighed for batteriet at køle ned igen. Det er den overordnede effekt, at powerstack-batteripakkerne kører køligere i krævende situationer sammenlignet med et traditionelt batteri. Det intelligente modul i værktøjet måler batteritemperaturen hundredvis af gange i sekundet. Når temperaturen på det cylindriske cellepakke når en maksgrænse, afbryder modulet i værktøjet strømmen fra batteriet som en beskyttelsesforanstaltning. Hvilket betyder, at dette batteri ikke er i stand til at aflade helt, og i dette tilfælde skal du vente på, at batteriet køler af, før det er, at du kan oplade det igen eller bruge det i værktøjet. Powerstack-batteriet kører meget køligere og udfører nøjagtigt den samme opgave. Temperaturen forbliver inden for det sikre område, og batteriet er i stand til at aflade fuldstændigt. Som du kan se fra dette eksempel, kan du i krævende situationer få mere arbejde udført med mindre nedetid med et powerstack-batteri.